Nogen har slået spunsen løs, ja, ja, ja. Nogen har dirndl på sin tøs, ja, ja, ja. Nogen har lederhosen på, ja, ja, ja. Nogen kan snakke det tyske sprog, ja. Nogen kan lide at røve en klaps, ja, ja, ja. Nogen kan nappe 100 snaps, ja, ja, ja. Nogen har kæmpe store krus, hæver sig og råber krus. Så er vi lige stand med på, hvor vi er. Vi er til oktoberfest. Vi er klar til skåli-oli. Vi er til oktoberfest. Så skal leveren have tæsk. Hvad drikker hun i af? Skål! Hvad siger søløven? Nogen går med tyrolerhat, ja, ja, ja. Nogen går aldrig hjem i nat, ja, ja, ja. Nej! Nogen kan tage den på gefyl, ja, ja, ja. Nogen kan tylle 1000 øl, ja. Nogen kan tale flydende tysk, ja, ja, ja. Nogen vil hellere snakke fynsk, ja, ja, ja. Nogen har kæmpe store krus, hæver sig og råber krus. Så vil de stand med på, hvor vi er. Vi er til oktoberfest. Vi er med på skåli-oli. Vi er til oktoberfest. Så skal leveren have tæsk. Er I med på den? Er I med på jo? Er I med på ja? Er I med på tak?